Jeg vil så gerne gennemgå opgave 8, og der har vi så det her fragtskib, som vi har målt sammenhørende værdier af motoreffekten og i kilowatt og farten i knob. Og så har vi den her model, som sammenhængen beskriver ved en funktion af typen f af x er lige med b gange x i ate. Og det her f af x, det er så farten målt i knob ved en motoreffekt på x, som så er målt i kilowatt. Første opgave hedder benyt tabellens data til at bestemme konstanterne a og b. Og når man ønsker at bestemme konstanterne a og b i den her forskrift, som vi får givet, så kan vi så ud fra værdierne i tabellen, så benytter vi så os af potensregression. Og det gør vi altså således, vi starter med at skrive vores værdier op, og så laver vi potensregression her i Mabel, hvor vi så får givet selve funktionen. Her kan jeg så skrive det her, og så finde a og b, som egentlig også står her, hvor det her det er a, og det her det er b-konstanterne. Og da vi har en forklaringsgrad på 0,9966, som er tæt på 1, så ligger den altså rigtig godt i forhold til værdierne. Det vil altså sige, at vores konstanter kan aflæses til at være, at a er lige med 0,29331, og b er lige med 1,1794. Opgave B lyder så på, hvor hurtigt sejler skibet, når motoreffekten er på 8000 kW. Og for at finde ud af, hvor hurtigt skibet sejler med en motoreffekt på 8000 kW, så indsætter vi altså de her 8000 kW ind på x's plads i forskriften. Og når vi gør det, så får vi de 16,46, altså cirka 5 knob. Det vil altså sige, at når motoreffekten er 8000 kW, så sejler skibet med en hastighed på cirka 16,5 knob, som altså hastigheden er blevet målt i. Så vores sidste spørgsmål lyder på, hvor mange procent øges farten, når motoreffekten øges med 30%. Og når vi ønsker at finde procentdelen af, hvor meget farten den øges med, så kan vi så altså bruge den her formel, hvor vi siger, at procentøgningen det er lige med vores forskrift her, hvor vi indsætter den forøgede hastighed, og nedenunder, hvor vi altså indsætter den normale fart. Og derved så indsætter vi så henholdsvis 1,3 ind på vores x-plads her, og 1 ind på x's plads her. Derved der får vi altså 1,08 cirka. Det vil altså sige, at når vi så beregner de procentmæssigt, så vil det sige, at den er steget med cirka 8%, når motoreffekten stiger med 30%, altså farten.